Joe Rogan podcast by day, train by night, all day, all night. Du har storhedsvandet. Lars Andersen podcast by day, all night, train by day. Jeg har lige trænet. 1, 2, 3. Hvad for noget? Jeg har lige trænet. Kan du ikke buff, jeg er? Fuck, du er buff, Lars. Hold da kæft. Det er lilla for mig til at virke buff. Det var der, mit grin kom frem. Hey, velkommen til Ytringspligt, Lars Krav Andersen, Alexander Valør. Vi er tilbage, og tak fordi I vil se med her på den her fredag tidlig eftermiddag. Ja, vi prøver jo at være lidt tier i luften, lidt oftere i luften. Ja, det går jo godt, og vi plejer jo at sætte nogle små delmål med, at så skal vi lige op på så mange abonnenter. Når du siger vi, så det mener du dig. Eksploderet. Nu er vi oppe på 7.369 abonnenter. Hvis ikke det allerede, du har abonneret, så husk at abonnere. Velkommen til podcasten. Tak. Hvad skal vi se? Er der gang inden derude også? Jeg kan se, at John Turbin skriver, what up, man? I orden, siger halleluja. Frozen Horse sender 50 kroner, siger noget lige præcist. At hejle rundt i stuen, mens jeg sang sjofle mandsjournalistiske sange. Bestil pizza og tag en spiller. Kan man blive mere glad? Jeg troede faktisk, at Frozen Horse måske var en kvinde, men det kan jeg forstå, det så ikke er. En kvinde kan da godt bestille pizza og tage en ja, spiller. Ja, det er selvfølgelig også klart. Har lige fået 50 kroner på MobilePay fra Scandinavian Heretic. Jamen, det må være en af konsekvenserne ved det. Tak, Scandinavian Heretic. Hej med alle sammen. Nå, vi havde jeg også lige tage Benjamin faktisk, og han spørger, om jeg har planer om at politianmelde rigspolitichef Torkil Fode for embedsmisbrug. Ja, det har jeg faktisk. Jeg har tænkt mig at anmelde ham for straffelovens paragraf 150, magtmisbrug. Både ham og forsvarschefen, tror jeg. Jeg skal bare lige have taget mig sammen og klapret anmeldelsen ned på min computer. Hvor du simpelthen, du kan nu gøre det, inden at Mette Frederiksen har fået smidt ham ud i kulden først? Og jamen, han er stadigvæk strafværdig, selvom han bliver fyret. Det er klart. Vi havde et afsnit sidste uge, som er på vores YouTube, og måske har jeg lagt op på vores podcast, eller så kommer det op lige så snart vi er færdige her. Sidste uge, mener du i mandags? Ja, okay. Jeg mener nemlig i onsdags. Det var i onsdags, jeg tænkte på. og der snakkede vi omkring den her rapport under indflydelse, som vi begge to synes var helt til grin. Ja. Og der er kommet et svar. Jeg har nemlig fået en e-mail tilbage fra dem, der har været med til at finansiere dem. Dem, der står i bunden af rapporten, som deres samarbejdspartner. Og jeg tænker, jeg vil læse den e-mail op, og jeg vil gøre det sådan lidt hemmelighedsfyldt. Hvis jeg ser det telefonnummer, så læser jeg det op med det samme. Nej, men så, okay, så jeg får et svar her. Jeg har så skrevet til dem, at bum, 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 og jeg har skrevet en, jeg vil sige, en forholdsvis ikke opinieret e-mail. Den er ikke, du har skrevet og spurgt dem om de gerne vil bidrage til splittelse og støtte. Ja, og så siger jeg, andre folk siger sådan og sådan. Nå, men de svarer, kære Alexander Valør, først og fremmest tak for din mail, og fordi du har taget tid til at dele din holdning til rapporten under indflydelse med os. Jeg har ikke givet min holdning. Det står der. Dele min holdning til rapporten. Rapporten er blevet til med støtte fra Alliancen, som består af alle de her mennesker. Og PET, som sidder i sekretariatet, som er støttet af Trygfonden. Her til formål at udvikle, støtte og drive initiativer og projekter, der kan bidrage til at styrke børn og unges modstandsdygtighed overfor radikalisering. Fint. So far, so good. Det lyder flot, altså. Ja, ja. Her kommer den så, Lars. Og hold nu fast. Hold nu fast på hat og på briller. Trygfondens arbejde er helt uafhængigt af af partipolitiske interesser, og med udgangspunkt i partnerkredsen bag Alliancen, er det vores vurdering, at indsatsens arbejde udspringer af en faglig, solid gruppe aktører, som ikke kan knyttes til politiske fløje. jeg går ud fra, at de mener, under indflydelse rapporten. Som du vil lægge det der. Som jeg lægger her. Og den vurderer, de ikke kan knyttes til politiske fløje. Ja, indsatsens arbejde udspringer af en faglig solid gruppe af aktører. Faglig solid gruppe, der er ikke særlig meget fagligt i det her. E-mail er ikke meningsbaseret. Den her rapport er meningsbaseret, som ikke kan knyttes til politiske fløje. Det kan jeg sige, det man kan. Man skal have haft en 15-20 meget, meget solide hjerneblødninger i frontalkortex. Hvis man kan gå ind på cybernauterne og på Dergender, og så sige, det her de virker da som noget sådan ret middle of the road-agtigt noget. De blander nynazister sammen med Jordan Peterson. De siger, at folk går ind for ligestilling, selvom de går ind for ligestilling, men de bare ikke går ind for at tage rettigheder for mænd og give dem til kvinder og sådan noget.
trykfonden består til synligheden, og det synes jeg er ret almindeligt for sådan mainstream, at de ikke rigtig kan analysere, hvor forskellige kilder kommer fra, og hvilke politiske idéer, der ligger bag ved ting. De skal bare læse på en eller anden... men det er objektivt det her, for de siger det selv, det er. Og så tror de på det. Jeg synes næsten, vi skal begynde at søge nogle fondsmidler, og så lave et eller andet vanvittig propaganda for dem, fordi de kan til synligheden ikke gennemskue, at noget er politisk propaganda og politiske partsindlæg. Det er en vild mail, du har fået her, fordi meget de svarer jo, trods alt, det må man sige, at de svarer jo et eller andet. Og jeg skriver også, at hvis jeg har flere spørgsmål, skal jeg endelig svare tilbage og stille dem, men at de beder mig om at rette henvendelse. Han skriver, at der gender og cybernauterne er ansvarlige for det redaktionelle indhold i den rapport. Ja, det må man sige, de er, og det kan man rigtig tydeligt se. Vil jeg dog henvise dig til disse organisationer for nærmere drøftelse af rapportens indhold. Hvilket vi jo har gjort, og der var desværre ikke hul igennem, eller der var hul igennem, men der var ikke nogen, der havde lyst til at stille op. Så vi prøvede at få Maja Kalke-Lorentzen og Kevin Sakir til at kommentere på det, og jeg har også skrevet nogle lidt spydige kommentarer ind på hendes Twitter, inde på Maja Kalke-Lorentzens. Reagerede på det? Nej, overhovedet ikke. Der bliver ikke reageret på noget som helst. Altså, jeg synes, noget af det er sådan rimelig sober. Det er selvfølgelig pakket ind i en masse polemik, og at jeg egentlig er lidt... kan man sige, utilfreds med, at... På Twitter, du er lidt en Twitter-troll. Jeg er lidt en troll, og jeg går til stålet ind på Twitter, fordi jeg kan ikke være på Facebook mere, fordi det bliver smidt af ustandsligt. Men nej, de svarer ikke, og det er, kan man sige, næsten modus operandi for den noget yderliggående venstrefløj, at man ikke indgår i debat på sociale medier, fordi det er ikke deres politiske strategi. Deres politiske strategi er at få magthaverne og meningsdannerne til at høre på dem, ikke sådan os plebs. Så de gider ikke svare på noget, de gider ikke indgå i en debat, og jeg er også sikker på, at hvis de indgik i en debat på Twitter i forhold til at definere ligestilling, og hvis jeg spurgte dem ordentligt ind til, om jamen, hvordan kan det være, at I mener, det er uligestilling at være imod, at man ansætter kvinder, fordi de er kvinder for eksempel på universiteterne. Hvordan er det ligestilling at behandle kvinder bedre end mænd, altså at bruge skattepenge til at gennemtvinge det her, så vil de nok ret hurtigt komme til kort i virkeligheden, fordi man kan altså ikke, man kan ikke sådan debattere imod noget, der er fuldstændig logisk. Det er svært, så jeg forstår godt deres strategi 1, bare ved at tale til magthæver og meningsdannere, og så 2, ved at undgå at indgå i logisk debat, som de ved, de nok vil komme rigtig skidt ud af. Ja, det, men der har i hvert fald ikke været hul igennem, desværre. Vi vil selvfølgelig stadig gerne snakke med dem, så hvis der skulle sidde nogen derude, der kunne være inkluderet i de to organisationer. Til at tale med sådan nogle to søde og rare drenge som os. Jeg plejer at være meget flink. Jeg kan også være det. Og Lars er meget flink i virkeligheden, men jeg er sikker på, og jeg synes også, du har været flink over for sådan noget, for eksempel Veganerpartiet, der var sådan, du var jo nysgerrig og interesseret i dem, så jeg er sikker på, at hvis der er gender kom vi herind, så skulle vi nok være flinke, eller cybernauterne, men vi ville nok stille nogle lidt kritiske spørgsmål. Det er der ikke nogen tvivl om. Jeg tror også lige med til Veganerpartiet, jeg synes, der var mere rum til at finde fælles fodslag der, fordi jeg går ind for dyrevelfærd, og det gør de også. Og deres ting var i højere grad underbygget evidens, altså det var den her rapport jo for eksempel ikke. Altså fordi de her mennesker, altså Dergender og Cybernauterne, de folk der, de radikale feminister, deres kerne ideologi er noget, jeg er 100% uenig med, nemlig at fremme kvinders rettigheder på bekostning af mænds. Så der tror jeg ikke helt, vi kan finde samme enighed. Men jeg vil godt tale med dem alligevel. Men nu er vi i hvert fald på, og der er gang i chatten, og vi har fået de første 282-87 mennesker med. Tak, fordi I følger med på den her fredag tidlig eftermiddag. Lars, du havde en sjov lille ting, der skete i går. Ja, fordi følte du dig i et meget sådan et kampagtigt humør i går? Jeg havde næsten lyst til at gå ud i en skov og snakke om mine følelser. Ja, det forstår jeg godt, fordi ja, det var nemlig mændenes internationale kampdag. Og var det i går, eller var det i forgårs? Det tror jeg var i går. Det kan jeg ikke huske. Tror, det var i går eller forgårs. Det er også lige meget, fordi der er jo ingen mænd med respekt for sig selv, der fejrer sådan noget. Nej, men det var så ret sjovt at se på Twitter, hvordan mændenes internationale kampdag den forløb, fordi der var faktisk ingen mænd, der sådan rigtig gik op i det. De fleste, der gik op i det, det var kvinder på sådan den feministiske venstrefløj. Ja, potato, det er det samme ord for begge dele. Og de emner, som kvinderne bragte op i forhold til mændenes kampdag, der var et par, der ramte rigtigt imellem. Det var sådan noget med, at mænd har større selvmordsrater, og mænd er mere hjemløse og sådan noget. Men der blev overhovedet ikke på noget som helst tidspunkt nævnt, at mænds rettigheder er under pres fra netop statsmagten og feministerne.
Det er lidt ligesom, jeg skrev på Twitter, at det er lidt ligesom at tale om den store motionsdag, og så ikke være villig til at løbe en tur, eller til at få sved på panden. Mm. Altså, de udfordringer, som mænd har i forhold til ligestilling og sexisme og alt muligt. Men det er jo som du selv siger, det er jo feministerne, der hylder den her mænds kampdag. Men det er også feministerne, der jo sådan set får fordelen, eller det er kvinderne i særdeleshed, der får fordelen i forhold til sådan noget som, når man bliver skilt, og hvem får så børn? Jamen, så er det per definition stort set ja, de har nogle kæmpe fordele der i forhold til, hvem der får børn. Man kunne se, at Peter Hummelgaard, ham der er kommet til at blive ligestillingsminister, tror jeg det hedder, i stedet for Mogens Jensen, fordi Mogens, jeg skal udtale det Mogens, det er sådan, det sidst. Han havde jo den her dobbeltrolle, hvor han også var ligestillingsminister. Så nu er Peter Hummelgaard så kommet ind, og han skriver så nye opgaver. Tak for tilliden. Socialdemokratisk ligestillingspolitik handler om almindelige menneskers hverdag. Danmark har et godt samfund, men vi har masser af problemer at tage fat på. Barsel, ligeløn, social kontrol og hverdagens sexchikane. Så når han siger, at der er masser at tage fat på, for eksempel barsel og ligeløn, så mener han jo, at det er et problem, at kvinder tager mere af barslen, end mænd gør. Altså, familierne i Danmark må selv bestemme, hvordan de fordeler barslen, som det ser ud i dag. Og så er det jo sådan, som jeg har talt vidt og bredt om i alle mulige videoer. Men det er sådan, at kvinder er mere interesseret i at afholde barslen, og manden er i gennemsnit lidt mindre interesseret i at gå et år hjemme sammen med lille Olfert, eller hvad sådan nogen hedder. Og det kan der være mange grunde til. Og det kan der være mange grunde til, men pointen er, at familierne selv må bestemme det, ja. Og når familien selv må bestemme det, så indretter de sig på en måde, som politikerne ikke bryder sig om, fordi politikerne vil have ligestilling, de vil have kvinderne ud på arbejdsmarkedet, de vil have kvinderne til at opføre sig som mænd. Og når de så ikke gør det, så er det et problem, og så tænker man på ting som øremærket barsel til mænd og sådan noget, så kunne man tage noget barsel fra familien, hvis far han ikke holder lige så meget barsel som mor, for eksempel. Det var så en af tingene, men så også ligeløn nævner den gode Peter også som et problem, og der er ligeløn i Danmark. Ja, mænd og kvinder har... Han mener det umuligt, altså han kan umuligt mene det. Jo, selvfølgelig mener han det. Det er virtue signaling, der kan ikke være andet fordi i det. Fordi du er et fornuftigt og tænksomt menneske, der kan se lidt dybere end den absolute overflade af en eller anden talsekvens, så skal du ikke nødvendigvis regne med, at en menneske som Peter Hummelgaard, han kan finde ud af åbenbart det. Ikke. Så han mener jo, at ikke der er ligeløn i Danmark, og der er ligeløn, selvom mænd og kvinder ikke tjener det samme. Der er gode grunde til, at de tjener samme. Mænd kan lide at arbejde mere end kvinder. Kvinder kan lide at være mere sammen med familien end mænd. Og det gør så, at mænd har mere anciennitet på arbejdsmarkedet, hvilket gør, at de får en højere løn. Så ja, der er ikke ligeløn mellem mænd og kvinder på den måde, at tallene er forskellige, men der er nogle rigtig gode grunde til, at det er sådan. Og det er ikke nogen uretfærdige, lede, onde grunde, men det mener man så fra socialdemokratisk hold. Men jeg synes dog, at man skal rose ham, hvor han bør roses, fordi han nævner social kontrol. Det er jo noget, der finder sted rigtig meget i indvandrermiljøer. Så det er dog et problem for ligestilling, nemlig at unge indvandrerkvinder, de, ja, skal vi ikke bare sige, at de nok behandles meget, meget dårligt en gang imellem i forhold til unge indvandrermænd. De må ingenting. De kan få forfærdelige konsekvenser af at date en dansker, eller have sex før ægteskabet, eller drikke nogle øl en fredag aften sammen med nogle veninder, eller sådan noget i den retning. Så det skal han dog have ros for at nævne. Ja, det var ikke meget ros, han fik, men han fik det lidt. George A.M. Bush, tak for de 50 kroner. George A.M. Bush skriver, tak for en fantastisk podcast. Både vigtig og underholdende kunne være fedt, hvis den var daglig, og måske også et fast tidspunkt. Ja, det nu tror jeg, vi det er store ønsker. Michael Thomsen sender 20 kroner og siger, hvad synes I om mødre, der snyder i samværssager? Man skal selvfølgelig ikke snyde. Skal være... Jeg synes, det er forfærdeligt, at... ærlige mennesker? Nej, ja, man får jo bare... Nu hedder det ikke statsamtet mere nu. Hvad er det overhovedet for en administrativ myndighed, der tager sig sådan nogle ting? Nå, i hvert fald staten, kommunen, et eller andet. Når kvinder snyder mænd for samvær med deres børn, det er jo forfærdeligt. Også mest for barnet i virkeligheden. Altså kun for barnet, også lidt for manden. Men barnet lider virkelig meget under ikke at kunne se sin far og have en uendelig konflikt mellem sine forældre. Så jeg har virkelig meget respekt for folk, der får en skilsmisse til at fungere godt og civiliseret. Og ikke bruger børnene som sådan en slags våben imod hinanden, at nu må du ikke tage PlayStation med hjem til mor, fordi den står hos far. Altså, sådan nogle ting, jeg bliver bare så træt og virkelig deprimeret over, at voksne mennesker kan være så modbydelige og barnagtige og
have så lidt overskud. Nå, men det kommer ikke bag på nogen jo. Nej. Til alle vores kære lytter, husk at smash den der like-knap, og så hopper vi ind i, skal vi se, hvad der er sket i løbet af ugen. I mandags, der har vi ikke været ind over endnu, regeringen sikrer sig flertal. Nu bliver det lovligt at aflive alle mink. Dengang, at det gik indtil på mandag, hvor man ulovligt gik ud og aflivede alle mink. Jeg har ikke engang styr på, hvor lang tid der gik, før at det blev lovligt, men det var lang, lang tid. Medierne kørte jo mange historier. Det var ikke bare sådan, at man skulle grave dybt for at se, nå ja, det har sgu da været ulovligt. Alle vidste. Mm. Alle vidste. Og jeg har også set artikler om for eksempel soldater, der er stillet spørgsmålstegn ved, om skal vi egentlig være med til det her, fordi vi har ikke lyst til at blive straffet for at udføre ulovlige ordre. Men så var der selvfølgelig en eller anden, nu har jeg ikke artiklen foran mig, men der var en eller anden juraprofessor, der sagde, nej, I fik jo ordre til det, så er det jo okay. Så sagde jeg bare der. Det er jo Nürnberg, om igen! Så sagde jeg bare der, ja, Nürnberg-forsvaret lever og har det til synligheden rigtig godt. Bare I handler under ordre, så er det i orden. Nå, men den er i hvert fald på plads nu, så nu kan de roligt aflive de sidste mink, og der er jo nogle forskellige incitamenter, så man skulle gerne have dem aflivet nu, for man skulle få sine 30 kroner i stedet for de 20 kroner. Så der er mink er hermed død i Danmark. Så har vi et nye epidemilov, som der er blevet stemt ned. Og det er jo sådan set meget godt. Det er fedt. Og det er jo noget, som Magnus Heunicke ikke helt har kunne forstå, hvorfor. Skal vi se, hans citat, skal vi se her, om kommer frem. Jeg har den her også. Han siger, at det er, han siger, jeg finder det rystende. De lande, hvor der er en sådan politisk diskussion om de sundhedsfaglige anbefalinger, klarer sig dårligst i den her pandemi, og det har vi ikke brug for i Danmark. Han synes, det er rystende. Ja, jeg er rystet over, at han synes, det er rystende. Ja. Jeg er fuldstændig på linje med dig. Fordi, hvor har han været den sidste måned, eller 14 dage, eller et eller andet? Hvis han synes, Næstved. Ja, han har bare været i Næstved. Han har bare siddet nede på Næstved Torv og knappet øl op, og synes, det hele gik fint. Hvis man synes, at regeringens håndtering af specielt den her mink-sag, den har været betryggende, og den har indbudt til, at man bare stemmer mere magt igennem til regeringen, hvilket man jo gerne vil. Man vil jo gerne give endnu mere magt til ministerne, der bare kunne sætte lovgivninger ud af kraft og egentlig kunne få sådan nogle lidt diktatoriske beføjelser. Hvis man er rystet over, at der er nogen mennesker, der ikke vil være med til det mere, ja, så er jeg rystet. Det er simpelthen, det er jo på månen. Det er jo ligesom om, det er mandrilaftalen eller skjult kamera, det her. Og præcis, Lars Krimi, og det er derfor, at det er fint, at der er blevet stemt ned. Men nu skal du så komme med et nyt forslag til det, og det må vi jo så se, hvad der sker. Jeg tror, grunden til, at jeg tror ikke engang rigtig forhandlingerne gik i gang, fordi Rød Blok, de ikke ville være med til selve sådan præmissen for Blå Bloks forhandlingsoplæg nærmest. Blå Blok vil jo gerne have sådan en second opinion mekanisme ind i det her epidemihelvede, sådan at det ikke kun er de danske sundhedsmyndigheder med meget politiseret og måske også presset embedsmænd og forskere og sådan noget, der sådan lidt, de ved jo godt, hvilken konklusion regeringen gerne vil have i forhold til de her anbefalinger. Så vil Blå Blok, og det skal de have ros for, det er ikke så tit, jeg roser politikere, men jeg prøver at gør det, når de sådan... Du er gavmild med dine roser, når de faktisk gør noget, der er værd at rose. Når de gør noget, der er værd at rose, så vil Blå Blok gerne have sådan en second opinion mekanisme ind, så man kunne inddrage universitetsforskere og folk, der ikke sad i regeringens styrelser og embedsapparatet og den slags ting, for ligesom at få noget andet input til, om der kunne være andre løsninger, end bare at indføre diktatur og lockdown over hele linjen, lige meget hvad der var galt. Og det er så det, at Magnus... Næstved Magnus, han er rystet over. Han er nemlig rystet. Nå, Lars, jeg har jo så en... okay, så vi har jo en thumbnail i dag, som fremviser den her kok fra Storbritannien, Gordon Ramsay. Mm-hmm. Og det har vi, fordi at der er regeringen i gang med deres udspil, og nu gemmer jeg min computer lidt væk, fordi jeg vil... Er der nogen, der har lavet en idiot sandwich? Jeg vil overraske med den her idiot sandwich, ja, lige præcis. Okay, så regeringen vil give fradrag for at gå på restaurant. Regeringen arbejder på at gøre det billigere for danskerne at gå ud og opleve noget, siger statsminister på konference arrangeret af Horesta. Som del af de igangværende finanslovsforhandlinger
er de ved at finde ud af, hvordan at man kan gøre det billigere for danskerne at gå på restaurant eller overnatte på hotel. Og det her, hele den her ting, den er jo så idiotisk, fordi hvad med, at man åbnede op for, at folk kunne gå på restaurant eller på hotel? De har gjort alt, hvad de kunne for at stikke en pind i hjulet på alle former for liberal erhverv, og så går de ud og siger, jamen hvad nu hvis? Så jeg har tænkt mig over det der med, jamen vil du hellere have flere fradrag, eller vil du hellere have færre rettigheder? Så det er sådan, altså du kan få flere fradrag og så færre rettigheder, eller få lov til at leve nogenlunde frit. Men jeg skal forstå det korrekt, det er et skattefradrag. Det er ikke man giver ikke folk en restaurantcheck. De siger, at det kan godt fungere som en slags voucher. Det sagde statsminister Mette Frederiksen torsdag på konferencen, blablabla. Bla, bla. Vi arbejder stadigvæk med, om vi kan få lavet nogle fradrag, eller på en eller anden måde få undersøgt, hvordan danskerne kan få mere for deres penge. Den idé har været igennem mange gange, og jeg synes, den er god, siger hun. Fjern momsen, jamen det kommer aldrig til at ske. Men man kunne for eksempel sige, jamen, I må gerne holde åbent, eller I må gerne sælge alkohol efter kl. 22. Man kan sige, jeg kan ikke gå i Netto længere, fordi at, hvis jeg går i Netto efter kl. 22, så er de lukket, fordi de må ikke sælge alkohol, så kan de ikke holde åbent til efter kl. 22. Så det er sådan, prøv at åbne op for tingene, i stedet for at give fradrag. Du skal ikke blive ved med at komprimere rettighederne til ingenting. Det er jo lidt ligesom, at jeg brækker dit ben, og så giver jeg dig en krykke, eller overvejer at give dig en krykke, og så tænker, hey, jeg tror, det er en god idé. Der skulle da løse problemet. Ja, det er bare overhovedet ikke en særlig god løsning. Så, hvor er det bare socialdemokratisk tænkt? Hvor er det bare systemtænkt? Ja. Det er næsten ligesom om, hvis jeg skulle sætte mig ned og lave en parodi på socialdemokratisk politik, så ville jeg lave noget i den her retning, og så ville jeg tænke, når du så sagde, at det var virkelighed, og jeg har ikke hørt om den her nyhed før nu, så ville jeg bare tænke, det er som noget, du fider finder på. Du har, ja, du, men du det skulle man tro, men den er sgu god nok. Ja, så de har kun haft 42% omsætning i hotelrestaurationsbranchen. Ja, så, og det er jo, altså, ja, jeg kender en gut i Juelsminde, som der er hotelchef for et hotel op, og de bliver ikke behandlet godt, så det er helt færdigt. DN sender 100 svenske kroner. Så internationalt tak for et godt program. Hermed en lille erkendelighed fra jeres parentes, måske eneste svenske lyttere. Det kunne, der må være andre danskere i Sverige, måske. Ja, det tænker jeg. Men jeg tænker også, der er flere svenskere, der måske trætte det, de har kørende over, så de gerne vil se på noget modstandsbevægelse herovre. Skud til Sverige, siger D-Both lige præcis. Skud ud til Sverige. Godt, jamen, så har vi, så har vi som sagt, Rasmus Prehn bliver den 10. fødevareminister på 10 år. Så, ja. Så godt for ham. Der er overrækkelse af blomster der. Eller nej, er det en kurv, en lille kurv, han får? Ja, han får, hvad var det? Mogens Jensen fik nogle bøger, og whatever, det er også ligegyldigt. han blev en fængselsdom. Ja, det kan du få i stedet jo så. Det kan jeg få om, i stedet. Om 3 år, når din dag bliver færdig. Men jeg tror faktisk ikke, at vi helt er færdige med nødvendigvis at rose politikere, fordi jeg har faktisk også et klip fra debatten. Okay. For ikke så lang tid siden, hvor den gode Rasmus Jarlov, som er en af de bedre af de dårlige, altså en af de bedre politikere. Rasmus Jarlov, han stod og sagde det her i debatten, og nu vil jeg med mine fantastiske evner se, om jeg kan få startet hans skills her. Min skills. Hun har brudt grundloven. Hun har sendt politi og militær ud for at ødelægge nogle menneskers ejendom. Hun havde lov til det. Hun har intet gjort for at stoppe det. Hun har gennemført hele den her aflivning af de raske mink, uden på noget tidspunkt at respektere, at hun faktisk ikke har lov til det, men det er Folketinget, der skulle træffe beslutningen. Derfor er det nu gennemført. Og så har hun jo altså her bagefter overhovedet ikke vist nogen som helst anger. Hun mener stadigvæk, at hun gjorde det rigtigt, og jeg synes, hun mangler en ydmyghed over for magten. Når man har så stor magt, som hun har, så skal man også have stor ydmyghed, og det har hun ikke. Hun har ikke særlig meget respekt for, at der er grænser for, hvad hun må gøre inden for loven og de rammer, der er for vores demokrati. Det, han siger, det er jo det er nok. Ja, altså, og det er også det er noget, jeg har tænkt på. Det er nok noget, mange har tænkt på. Det er, hvor lidt ydmyghed og respekt og sådan indsigt i egen fejlbarlighed, den socialdemokratiske top i virkeligheden har. Det er som om, at der ikke i socialdemokratisme er nogen sådan filosofiske eller teoretiske sådan stopklodser i forhold til at udøve magt. Man kan sige, at måske Blå Blok i et eller andet
omfang, de er alligevel rundet af sådan en eller anden form for klassisk liberal tankegang. Og det er forfaldet til socialdemokratisme på den fløj også, men dog i noget mindre grad. Men alligevel, når man kommer fra John Stuart Mill og de der klassiske liberale tænkere, Adam Smith og alle de der folk, så har man alligevel sådan en eller anden form for indsigt i, at man ikke kan alt, man kan ikke vide alt, og sådan, der er sådan en saying med, he who governs least, governs best. Altså den, der regerer mindst, vil bestemme mindst over sine medmennesker, går det egentlig bedst for. Altså hvis man lader samfundet køre, uden at man blander sig i evigt og alt, så går tingene bedre. Og den tradition har socialdemokrater slet ikke. Socialdemokrater er magtmennesker, og de mener, de har ret til magten, og de har ret til at gøre de ting, de gør. Og det kan man så se, Mette Frederiksen nærmest er sådan et pragteksempel på. Hun er en fuldblods socialdemokrat, en fuldblods moderne socialdemokrat, der end ikke angrer noget som helst. Hun stod jo inde i går, så du det, at Henrik Qvortrup, han interviewede Mette F. inde hos dronningen, fordi hun skulle ind med noget ministerrokade og alt det her Mogens Jensens afgang. Og der stod hun bare og sagde lige ud, at hvis jeg skulle gøre det samme i dag, og jeg vidste, der ikke var nogen lovhjemmel til at aflive minkene, så ville jeg stadigvæk gøre det. Ja. Det er noget af en erkendelse. At stå fuldstændig straight-faced og sige, jeg vil bryde loven som statsminister, jeg vil udøve magt over for borgerne, uden at have lovhjemmel til at gøre det. Hun aspirerer, uden at være polemisk, til sådan en bananstatsdiktator. Det er jo det, der er... Altså rationalet bag det, hun siger, det er, at hun egentlig gerne bare vil være diktator. Tror du, det hjælper hendes sag, eller gør det den værre? Fordi at man kan sige, hun bliver ved med at stå ved det, hun har gjort. Hun bliver ved med at sige, at jeg har gjort det rigtigt, jeg har gjort det rigtigt. Tror du, hvis hun, det vi jo snakket om flere gange, når folk først går ud og siger undskyld, og først bukker sig ned og siger, at du har også ret, jeg er en værre en, så er det først rigtigt der, at den ligesom går galt. Tror du, at det er til hendes fordel eller hendes ulempe, at hun bliver ved med at holde fast i det, selvom at det jo i virkeligheden er helt forkert? Jeg tror, for mange mennesker desværre, så er det en fordel. De ser Mette F. som en stærk leder, der ikke er bange for at tage fat og få gjort hænderne beskidte. Og mange mennesker har overhovedet ikke noget ønske om at leve under en begrænset statsmagt, hvor den er begrænset af forfatningsmæssige love og den slags ting. Det er mange mennesker gudsjammerligt ligeglade med. De vil have en stærk leder, der kan føre dem sikkert igennem kriser, indbilde kriser også. Og så er de egentlig fuldstændig ligeglade med, om der bliver overholdt ting som grundloven, der sætter... Altså det er jo den, der sætter grænser for, hvad politikerne kan gøre mod os borgere. Hvis der ikke var nogen begrænsninger i forhold til, hvad man kunne gøre mod borgerne, jamen så kunne politikerne gøre alt. Altså, så hvis de lige følte for, at i dag synes vi, at mennesker, der lesber, de er irriterende, og de ødelægger det danske sprog, det er bare et tænkt, meget, meget tænkt eksempel, så kunne man gøre noget ved dem. Fordi hvorfor? Vi har jo ikke brug for nogen forfatningsmæssige begrænsninger, så lad os da bare gøre noget stærkt og godt ved de ting, vi ikke bryder os om, så kan vi trumfe det hele igennem lige her nu. Og det er jo det, der adskiller en retsstat, uden jeg er sådan en speciel fan af retsstaten, men jeg er dog mere fan af den, end jeg ville være af et all-out diktatur, hvor der simpelthen bare ikke fandtes nogen lov, der begrænsede statens magt. Men jeg tror ikke, der er så mange almindelige mennesker, der nødvendigvis har de bekymringer. De er klart, de er plukkemodende til, at der kommer sådan en blød velfærdsdiktator og tager dem i hånden og siger, nu skal jeg nok hjælpe dig, lille ven. Det her er din sengetid. Det her, det er tidspunktet, hvornår du ikke må købe øl mere, og det her er tidspunktet, hvor du ikke må gå uden for din dør mere. Og så sidder folk bare og klapper. Yay, yay, yay. De er så glade for at få linkerne smækket på, at jeg bliver helt, helt træt og deprimeret. Men der er i hvert fald 467, der ser jeg med lige nu, som nok ikke er helt glade for at skulle få smækket nogen linker på. Og en af dem hedder Willy Nielsen. Sender 69 kroner og skriver, få nu bare Mads Pals, vi ind til en podcast. Jeg har snakket med Mads og får hans nummer til jer, han vil gerne deltage. Jamen, jeg har blevet orienteret om det. Vi ved udmærket godt, at han gerne vil. Ja. Vi skal lige tænke lidt over tingene. Så. Tak for de 69 kroner, men... En lille hint til, hvad vi skal gøre, det er jo sådan set også, at som man kan se her, der er vores studie måske stadigvæk på et midlertidigt stadie. Rudimentært niveau. Ja, så vi har snakket om at få øget de her ting, og det er noget, man kan se ind på Patreon.com, skrøster ytringspligt, hvor vi har snakket om det. En girlande eller et eller andet, måske? Ja, det er jo, så kan vi lige få en girlande. Det er faktisk nok en god idé. Kravlenæsser og girlander, det. Og den gode Brian Lyngsø Nielsen sender 50 kroner og siger tak. Er der tak for en god podcast? Tak til Brian. Så
Ja, lige præcis. Ripper you, straf like-knappen. Lad os få den over de 100. Godt. Mor og far med mundbind i institution skaber splid. Børn skal kunne afkode den voksen. Hvad synes du om det? Der har været meget, der har været meget debat omkring det der med, at man skal have mundbind på, når man kommer derind på institutionen, på vuggestuen eller på børnehaven. Ja, og så afleverer man lille Olfert, og så går lille Olfert ikke rundt med mundbind. Selvom han har jo løbet rundt og snottet på forældrene hele det forrige døgn, og så bliver han afleveret der. Ja. Jamen, jeg har læst om de her ting. Jeg har ikke lige læst om, om børn skal kunne afkode den voksne, men det synes jeg også er en fornuftig idé. Men jeg har læst om, at pædagoger og den slags mennesker, der arbejder i børnehaver og institutioner, de har været så nervøse for at arbejde der, fordi hvad nu hvis de blev smittet med den her uhyggeligt farlige virus, som 0,02% af folk dør af. Min første tanke var, at nej, hvor er de bare, ja, af mangel på bedre ord, blue-pilled. Altså, hvor er de bare mainstream? Hvor køber de bare ind på det, som Mette Frederiksen og Danmarks Radio fortæller dem, de skal tænke? Det er bare sådan, kom nu over det, altså. Lad være med at ødelægge dit liv med bekymringer og hysteri. Bare fordi, at der er en ny slags virus derude, der er, ja, den er farlig for nogen, men altså de fleste er den ikke farlig for. Men de her mennesker, de spasser helt ud over, at forældrene ikke kommer med mundbind og afleverer børnene. Det er jo symbolpolitik, og det viser jo egentlig meget godt, at det der papir, som regeringen lavede i forhold til fordele og ulemper ved at indføre mundbindstvang, det var, at noget af fordelen var, at folk føler, at de gør en indsats, og de gør en forskel. Og det er jo åbenbart rigtigt i forhold til mange mennesker, at bare de ser sådan et stykke stof på andre menneskers hoved, så falder deres puls helt ned. Jeg tror, det har meget med det at gøre. Så bliver de rolige, og jeg kan se, at der bliver gjort noget, du har det her stykke stof på hovedet, så bliver jeg sikker. Det er en sjov ting, men dengang man opfandt tandpasta, der var det uden smag variant. Mm. Folk gad ikke at købe det. Du kan godt se, at folk de døde, man kan jo få betændelse, så kan man faktisk dø af at få betændelse i kæft. Ja, man kan få noget hjertesygdom af tandinfektioner. Det er vildt. Men de finder ligesom frem til den her fantastiske kombination, hvor man ligesom får smækket noget flora ind på tænderne og får renset dem, og det fungerer meget godt. Men der er ikke en eneste, der gider købe det, fordi hjernen kan ikke registrere, at der skulle ske noget. Nej. Så er der en, der får en idé om, hvad nu hvis vi putter en lille smule mint i? Hvad nu hvis vi får det til at bruges lidt op? Går det helt amok, så alt det eksploderer, fordi at hjernen kan registrere, nu sker der lige pludselig et eller andet. Det der med, at du bare putter en slags paste, et eller andet pasta på, der sker ingenting, men hvis der er noget reaktion af hjernen, der er måske noget, fordi at der er den her brusende effekt, og det har den her mintsmag. Og det er jo, jeg tror, det tager med mundbind, altså det der med, at nu går vi rundt med mundbind på, og så føler vi os sikre i, men det er okay, for jeg kan mærke mundbindet på mig, jeg har svært ved at trække vejret, når jeg går rundt i Rema, og jeg kan se det på andre, og vi er fælles om det, sådan noget. Men jeg synes, det er idiotisk. Især det der på børneinstitutioner, det er fuldstændig hul i hovedet. Det giver nul mening. Det giver også nul mening på motionscentrene. Jeg ved ikke, om du har set det der med, at der er jo en regel i... Ikke bare, at jeg har set det, jeg er blevet påtalt det. Nå, er du det? Ja. Jamen, jeg vil gerne tage det igen, for det er det mest idiotiske, ind i motionscenteret? Ja, altså når man kommer og går fra sådan et motionscenter... Ja. Så skal man jo have mundbind på. Ja. Men i al den tid, man er derinde og træner i træningstøj, ja, og bruser og stønder, står på cross-traineren og går nok, skal man ikke have mundbind på. Nej, det er meget interessant, fordi så min lillebror og jeg, vi render rundt i motionscenteret et par gange om ugen, og der har vi den her joke med, og vi må heller lige tage mundbindet på, inden vi tager vores magiske shorts, eller vores magiske bukser. For lige snart vi har vores magiske gummisko på, jamen så er der ikke nogen, der kan smitte sig af corona. Så vi har, hvad har vi... Vi har måske samlet i mit motionscenter 11 sekunder fra jeg går ind ad døren til jeg er i mændenes omklædningsrum. Til du tager det af. Så til jeg tager det 22 sekunder fra du altså både går og kommer. Ja, så samlet set, så har jeg et mund, og jeg er jo sådan lovlydige borger, der ikke gider at komme op og i konflikt med andre folk. Jeg vil gerne komme i konflikt om det. Jeg bryder mig ikke om at være i konflikt, men når noget er så dumt, så... Det er så fuldstændig idiotisk. Hvis jeg har mine vandrestøvler på, så skal jeg have mundbind på, hvis ikke jeg har det. Altså, du tog også et cigaretskåret med ind i bunkeren her med dine vandrestøvler. Bare se, hvor farligt det er. Jamen, det er cigaretskåret ud fra de jyske marker. Ja. Men nej, det er fuldstændig idiotisk. Altså, der giver det simpelthen ikke nogen mening. Og jeg har jo så en i mit tætte netværk, som aldrig har haft mere end et mundbind. Et mundbind. det er helt sort nu. Siden coronaen. Nej, det er i hvert fald ikke blot længere. Vi målte den anden dag. Det er i hvert fald ikke blot længere. Så godt. Der er en coronavaccine på vej, heldigvis.
Hov, skal vi lige se her. Der er der begyndt at tække nogle penge ind. Skønt. Vi har allerede her Thomas VS Guld. Gyldborg, der sender 88,50 kr. Jeg skriver til en guirlande og et stykke chokoladekage. Tak, Thomas. Det er Thomas fra Synlig Blanke Stemmer. Han har et projekt, der hedder Synlig Blanke Stemmer. Nu giver vi ham lidt, ja, vi giver lidt ham gratis shout-out. Så hvis man er til den slags, så kan man gå ind og give en vælgerklæring til Synlig. Jeg ved ikke, om man kan give en vælgererklæring. Ja, jeg tror faktisk, Thomas har sendt os en e-mail om det på et tidspunkt. Okay. Så ja, jeg tror, man kan give en vælgererklæring. Så hvis man er til den slags, så er han manden. Så har vi Scandinavian Heretic, der sender 50 kr. og siger, hellere dø stående end leve på knæ. Ja. Ja. Enrico sender 20 kr. Vores bitcoins, Lars. 120.000 USD inden 2020. Hvad tænker du til det? Er bitcoin fuldstændig i... Inden 2020? 2022? Ja, slutter jo 2022. Okay. Ja, lige præcis. Ja, jeg har holdt op med at lave de der vilde forudsigelser for bitcoin. Jeg ved, at det nok skal gå opad, og fordi det er fremtidens penge, men om det lige er... $120,000. Men Pokémon til gengæld, det var en frem. Ja, ja. Når jeg hører om dine avancer med Pokémon, så tænker jeg, hvordan fanden kan det lade sig gøre? Men okay. Skift branche. 504. Ja. Jeg synes, det er imponerende. Vi har 504 mennesker, der ser med lige nu. Jeg sagde til Lars, inden vi startede, siger, måske 300-350, fordi det er jo tidligt på dagen og sådan noget. Så mega fedt, at I er her, selvom men at... Men så vi randet os i gang. Timing, den er lige præcis. For helvede, Peter sender også 50 kr. Her. Hvad hvis man er klædt om, inden man træder ind i sit fitnesscenter? Så tror jeg godt, man må undlade. Hvis man bare går ind i fitnesscenter og går direkte over træner omklædt, så skal man ikke have mundbind på, hvilket også er sådan lidt... Det giver ingen mening. Det giver ingen mening, og det giver endnu mindre mening, at der er så få, der stiller spørgsmål ved det. Det er bare, de håndhæver det bare og siger, du skal have mundbind på. Og så, jeg sagde ikke hvorfor, jeg sagde ikke bare, hvem var det, der sagde til dig, var det... Det var en der arbejdede der, okay. At nu skulle jeg have mundbind på. Altså, jeg siger, at jeg er undtaget, og det kan du ikke bevise. Du skulle bare sige, jeg er professionel dissident. Ja, det kan man ikke sige, fordi så kommer politiet. Så man bare siger, jeg er undtaget på grund af, ja, det er jeg bare. Man skal jo ikke sige, hvorfor heller. Mm. Så er det godt nok, eller bør være godt nok, men at der er nogen, der gør det, uden at tænke, det her, det er godt nok sindssygt. Jeg tror alle folk synes det er idiotisk, men altså, måske, det håber jeg i hvert fald. Det er idiotisk. Og så inden vi hopper videre i nyhederne, så skriver Alex Productions, sender 50 kr. Og skriver, har I overvejet at invitere Søren Ventegodt fra OOC? God podcast jo, tak Alex Productions. Jeg ved ikke hvem det er. Ventegodt, er det ham med OOC? Orange County. Nej, er det ham med vaginal ham der masserede kvinder i skeden? Jeg kan ikke huske det. Tror jeg måske. Måske. Det er ikke Søren Ventegodt. Det er i hvert fald et vildt navn. Vi har ikke taget stilling til, om vi skulle tage ham med ind, fordi halvdelen af os ikke ved, hvem det er. Halvdelen af os. Der er en vaccine måske på vej. Angela Merkel. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde det på en fransk måde, men hun er i hvert fald har sagt, at den burde være der en jul. Ja. Hvad tænker vi til det? Er det noget, der burde ja, okay, lad os lige se. Fordi vi ved jo ikke, om den kommer til at være der, så vi kan ikke kommentere på det. Men vi kan nærmere snakke om, okay, hvis den kommer, hvad bliver konsekvensen? Så tror vi stadigvæk, at regeringen kommer til at faste jerngrebet på befolkningen, eller kommer det til at give nogenlunde slip, og kan man lige pludselig gå ud og hilse på folk på gaden igen og sige dag med et håndtryk? Jeg håber, at den her vaccine kommer ud bedre i går end i dag. Fordi jeg tror, at det kan berolige politikerne lidt. Det kan have sådan en forhåbentlig også placebo-effekt på politikerne. Altså en effekt, noget har. Hvis du drikker det der vand og tror, at du bliver stor og stærk, og du virkelig tror på det. Det er mit supervand. Det er det vand fra Space Jam, som Michael Jordan gav ud til alle Looney Tunes. Trylledrik. Ja. Hvis du virkelig, virkelig tror på det, så kan det godt være, at du føler dig større og stærkere, og det sådan hjælper dig. Så jeg håber, at vaccinen kan få politikerne til at sige, nej, nu har vi den også, og vi har gået og sukket efter den. Om den så virker super godt eller ej, eller om super mange tager den, eller ej, så håber jeg virkelig, at det kan få det kan berolige de der mennesker lidt, og forhindre dem i at lave helt vanvittige ting. Så jeg håber virkelig, at den kommer ud, og jeg håber virkelig ikke, at der er nogen, der bliver tvunget til at tage den, men bare det, at den kommer ud, kan forhåbentlig bringe blodtrykket lidt ned hos de her meget hysteriske mennesker inde på Christiansborg og andre steder. Ja, så vi går i motionscenteret uden at have uden det for eksempel, ja. Jeg tror, at verden vender tilbage til normalen. Lige så snart, at vi... Vi snakkede også lidt om det, inden vi gik i gang. Det der med, at folk... Jeg ser mange, der skriver kommentarer på sådan noget... altså ekstrabladet til Nation og sådan noget. Hvad ved de? Sikkert lige så meget som...
som så mange andre kommentarspor. Men det der med, at verden bliver aldrig det samme igen. Verden bliver aldrig det samme igen. Vi kommer aldrig til at kende den verden, vi kendte før, kommer vi aldrig til at kende igen. Hvor det sådan lidt, selvfølgelig gør vi det. Vi kommer til at vende os til det relativt hurtigt. Hedonisk adaptation. Bam! Slå ind. Og så, hvad er hedonisk adaptation? Adaptation. Det betyder, at man... for eksempel, hvis nu du tænker, jeg skal ud og købe den der nye riffel, og så, jeg glæder mig til at købe den nye riffel. Lidt snart du har fået riffen, du har haft den i 2 dage, så er den hedoniske adaptation slået ind. Du begynder at adaptere, at du... det er bare new normal. Det er the new normal, lige præcis. Okay. Ja. Så jeg tror også, at the new normal vil være, at nu kan vi godt hilse på hinanden igen. Nu kan vi godt give hinanden high fives, eller hvad man nu gør, når man hænger ud. Jeg er glad for din optimisme. Jeg er en evig optimist. Ja, du er meget stor. Men jeg er en rationel optimist, så jeg tror, den er god nok. Ja, måske har du fat i noget, jeg håber, du har. Fordi jeg er mere pessimistisk i forhold til det. Jeg tror, at selvfølgelig bliver det her ikke det nye normal, at ingen giver krammer, og alle går med mundbind og råber efter hinanden, hvis det ikke gør sådan noget. Men jeg kan godt forestille mig, at det bare flytter folks syn på verden og syn på risiko med nogle procent, altså at det måske bare bliver 10% værre, end det er nu. Og hvad værre er, så tror jeg, at der, at den rigtig slemme forskel kan ses, det er, at politikerne, de tænker, eller de kommer til at huske det her, de kommer til at huske, at folk jublede og klappede og hujede, når deres friheder blev taget fra dem i forhold til en eller anden trussel. Så næste gang, der kommer en eller anden trussel, så kan man fra politisk hold se, sidste gang det her skete, der kunne man begå grundlovsbrud, der kunne man sætte politiet og militæret til at udføre ulovlige ordre, og der skete ikke rigtig noget mere. Der var ikke nogen rigsret, der blev sat i værk, ingen kom i fængsel, ingen blev sådan for alvor smidt ud af det gode selskab og ikke kunne komme tilbage igen. Så jeg tror, det flytter noget for magthaverne desværre, at de kommer til at se, næste gang der er et eller andet, så ved vi, at vi kan gå rigtig langt, og vi kan måske også endda gå længere, fordi nu er folk tilvænnet, at myndighederne gakker ud, når der sker et eller andet. Altså, hvem ved, hvad der sker næste gang? Er det fugleinfluenzaen? Vi har jo begge to set artikler om, at nu er der nogle fugle, der er døde. Nej. Fordi hvis man tester nok dyr åbenbart, så finder man et eller andet i dem. Det kunne være, det næste bliver kaniner på en lave eller sådan noget, hvor de alle sammen... Ja, altså, der kommer en eller anden underlig ting. En frøvirus i Utterslev Mose, er der fundet døde frøer, og vi testede dem, og vi har fundet et eller andet mærkeligt. Nu lukker vi landet. Mange opfattiggørelser i hvert fald. Det, eller se i forhold til deres syn på Rusland, det var ret meget fremme for et års tid, eller halvanden siden, noget i den retning, at politikerne elsker også at trække Rusland frem som et fjendebillede igen, selvom Rusland ikke er en særlig alvorlig trussel. Altså NATO's budget er, jeg ved ikke, var det 23 gange så stort? Nej, jeg kan ikke huske mange. Det var faktorer større end Ruslands militærbudget. Men alligevel så er man bange for, Rusland blander sig i valgene. Rusland hjernevasker folk til at stemme nærmest på Putin, selvom Putin ikke stiller op i nogen vestlige lande, så vidt jeg er orienteret. Så man vil virkelig, virkelig gerne have et fjendebillede. Om det så er en virus, eller det er russisk misinformation, russiske bots, der laver forskellige kontier og spreder misinformation. Man leder bare efter en eller anden undskyldning for at indskrænke ytringsfriheden, indskrænke folks frihed til at gå udenfor og til at feste og drikke øl og sådan noget. Prøv at følge med i, hvor vilde politikerne er med at finde problemer og finde fare, de kan skræmme befolkningen med. Det er, ja, i sig selv ret skræmmende. Apropos fjendebilledet, så hopper vi ind i den her sag, hvor at... Vi er nødt til at have et billede af den. Skal jeg sende dig et link? Ja, du sender et link. Og imens at Lars modtager det her link, der kan jeg lige sige tak til Anders Skovsind for de 50 kroner. Anders skriver, Venstre og Konservative stemte for tvangsvaccine i går. Det er vi jo så mange, der gerne vil stemme imod til gengæld. Det kan være, at vi sætter os lidt mere ind i tvangsvaccinen på mandag, måske. Det kommer ind på, hvad der sker, fordi der kommer en masse... jeg tror, det i dag har de et stort... Der skal nok ske en masse ting endda, men jeg tror ikke, vi kommer til at grave så meget mere ned i det nu. Men her i hvert fald en interessant ting. Så jeg så den her artikel omkring 12-tiden i dag. 12:29 kan jeg se. Og det er en meget interessant artikel, fordi at vi har Mette udstillet som nazist. Og Ekstrabladet tager ikke udgangspunkt i, og så tænker, når man kan vide hvorfor, at der er nogle kritikere af Mette Frederiksen, der udstiller hende som nazist. Tværtimod så vil de hellere gå ud og så spørge,
Nå, du ved, Thulesen Dahl og Pernille Vermund, hvorfor har I været med til den her demonstration, hvor der har været de her, og det kan være, du vil vise det billede, det står hernede, det her billede af... Jeg vil ikke ødelægge din overraskelse, dit chok. Det her billede af Mette Frederiksen og hele hendes bande, som løgner og lystmorder, det står jeg for, står der. Og det sjove i artiklen her, det synes jeg er en absurd, mærkelig formulering, men der står der, statsminister Mette Frederiksen blev på et skilt fremstillet som nazidiktatoren Adolf Hitler. For de var simpelthen nødt til lige at præcisere, hvem det nu var, Adolf Hitler. Det var ikke pølsemanden Adolf Hitler, det var nazidiktatoren. Det var ikke maleren Adolf Hitler, det var nazidiktatoren. Det er fuldstændig skørt det her. Så at en socialistisk regering, som nogen... Nogle vil sige socialdemokratisk i hvert fald. Ja, socialdemokratisk, men som nogen så går ud og kritiserer og sammenligner med nazisme. Det er ikke i orden ifølge medierne, og der skal Pernille Vermund tage afstand, og hun tager ikke helt afstand fra det. Men det er bare sådan i den her rapport her. Bum, så tager vi den lige frem igen. Ja ja. Gæt hvem der er blevet associeret med nynazisme. Jamen det er alle jer, der sidder og lytter med. Det er Jordan B. Peterson, der er blevet sammenlignet med Richard Spencer. Det er, sådan, det er der ikke nogen, der siger noget til. Så hvis de røde siger, de er blå, eller de er konservative, de er nazister, så er det helt i orden. Men hvis de ganske almindelige mennesker, arbejderne, der har deres minkfarm, siger, ved du hvad, jeg synes, det her det virker som en nationalsocialistisk håndtering af Mette Frederiksen, jamen så er det fandme ikke i orden. Det synes jeg er helt vildt. Nej, det er ligesom, der er forskel på folk, og man angriber de utilfredse, i stedet for at spørge, kan det være, at der er en meget, meget god grund til, at den her person, han er dybt utilfreds og faktisk også rasende. Altså manden, der har lavet det skilt her, og de kører rundt i de her fine John Deere-traktorer, de har jo fået taget deres levebrød fra sig. Altså hvis hvem som helst er derude, eller sikkert også politikerne, hvis de fik taget deres levebrød fra sig, hvis man tvangslukkede deres aviser og sagde, nu må I altså ikke drive avis mere, fordi det er for farligt, I har meninger, der er ikke flugter med vores, et eller andet i den retning. Jeg skal love dig for, at de vil komme op af stolen, og de vil kalde magthæverne de værste ting, men når det er de her minkfolk, så har man ikke et gram af empati og kan spørge, det er måske også ret forståeligt, at nogen bliver yderst rasende, når en politiker ulovligt i strid med grundloven pelser deres erhverv for at være sådan lidt pun-agtig. Så ja, det er lidt sjovt at se, hvordan politikerne de behandler henholdsvis højre og venstrefløj. Fordi de slipper fint afsted med rapporten her, som du nævnte, men det her, det er noget svineri. Og bare at Pernille Vermund var til stede der. Til at gøre, at hun er den onde. Uden, altså det eneste, hun kunne have gjort, det var så ifølge dem, det var, at hun skulle have gået ud og med det samme taget afstand og gjort alle mulige ting. Hun skulle have fundet plakaten, hun ikke havde set. Og så skulle hun have brændt den, fordi at hun er selvfølgelig ikke enig i, at hendes modstandere, der har håndteret situationen ganske forfærdeligt, Det er jo, et meme, det er satire, det de har sat op der. Det er jo ikke fordi, at de faktisk tror, at hun er en reinkarnation af nazi-diktatoren Adolf Hitler. Præcis. Ej, at forveksle med nogle andre Adolf Hitler. Godt. Har du noget, vi skal nå at runde af med? Ellers har jeg to artikler tilbage, som vi lige skal finde ud af, hvad der vil være bedst. Jeg havde det der med Tyskland og sådan noget. Det kan vi måske... Det er sådan lidt uunderbygget. Nu sidder jeg så ruder mig ud i det alligevel. Den video, jeg viste dig med en livestream af en tysk... Jeg ved ikke, om han er læge, eller han er bare doktor. Der er mange, der er doktor i Tyskland. Ja. Han blev anholdt her for, 24 timer siden, eller sådan noget, mens han lavede en livestream. En fyr, der hedder Andreas Nowak. En fyr, der hedder Andreas Nowak. Nu er vi jo nærmest nødt til at se det, ikke? Nu tager altså, fordi jeg ved ikke 100% hvad der sker, men for mig lugter det af noget, der måske tenderer til at være stærkt fascistisk. I Tyskland, der går de jo virkelig til den med coronatiltagene også, og der er faktisk mange i Tyskland, der er meget, meget utilfredse med det. Der er store demonstrationer, der bliver givet peberspray, og de skyder med vandkanoner, og jeg skal give dig skære. Michael Thomsen siger, pakkeskat, Lars! tager vi næste gang. Vi tager det på mandag. Satan, nu bliver jeg i dårlig humør. Nå, nej, lad os lige se den her video fra Twitter. Vi hopper lidt her.
Polizeistreiker. Ja. Und jetzt? Mach mal bitte auf. Ja, ich weiß nicht, was los ist. Så der står altså den her læge eller den her coronamodstander, han står i sin lejlighed og politiet er ved at slå hans dør ned. Mm. Og meget voldsomt. Og nu kører det så løs. Og råber af ham. Zwei Personen hier am Boden liegen bleiben. Wie sind Ihre Namen? Wie heißen Sie? Wie heißen Sie? Ich bin Andreas Noack. Sonst irgendwelche Messer, Waffen, irgendwas. Så det vi så her, inden jeg har fucket helt op, eller måske mens jeg har fucket op, altså en tysker, der bliver anholdt, mens han laver en livestream, og han er kendt som sådan anti-lockdowner og imod coronarestriktionerne. Så ved jeg 100% sikkerhed, om han har planlagt at bombe en undergrundsstation i Tyskland? Nej, det gør jeg ikke. Det kan godt være derfor, at de er der, måske. Men vi formoder ikke, at det er det. Det, jeg vil sætte min penge på, det er, at tysk politi, de tyske myndigheder, er gået helt agurk og lige spolet tiden en 80 år tilbage og har fundet de gode gamle takter frem i forhold til mennesker, der siger noget, som regeringen ikke bryder sig om. Nu er det bare ikke de samme emner, det handler om. Nu er det folkesundheden, der er i fare, og så kan man tillade sig de her ting. Det ser meget vildt ud, og hvis jeg finder ud af mere om det, så tager vi det med. Men det skete inden for det sidste døgns tid. Og hele videoen ligger inde på YouTube, og så kan man selvfølgelig se den, slutningen på det. Ja. Vi har en besked her fra Voidboy, der skriver, hej Lars Alexander, vil lige anbefale vrede unge mænd at aftjene deres værnepligt. Forresten tak for al jeres uvurderlige arbejde. Man får i hvert fald mulighed for at få noget træning med våben, som man ellers ikke vil gøre. Og så lyder det sådan helt konspiratorisk og forfærdeligt, men man får lov til at gøre nogle ting og få noget træning, som man ikke rigtig kan få andre steder. Så på den måde, så er det i hvert fald et argument for. Andet argument for kunne være, at man får lidt mere disciplin i sit liv måske. Altså der er, der er nogle muligheder for, i hvert fald gode erfaringer fra mit netværk, jeg har ikke selv været i forsvaret, men gode erfaringer, hvor folk har synes, det har været det værd, selvom det også har været jeg synes, lidt nederen undervejs. Jeg synes godt om det. Altså nu, se tilbage, jeg er uenig i princippet, og hvordan det er finansieret, og hvad forsvaret i øvrigt gør. Men som sådan en slags selvudviklingsting, så kan det være meget interessant, at man så gør det for andres regning, og man gør det i en organisation, der bliver sendt ud til mellemøstlige lande og lave ballade. Det er sådan noget andet, men der er positive ting ved det. Til at runde af. Vi er nemlig nødt til at runde af her nu her, fordi at vi skal videre ud i verden. Jeg skal på gravjagt nemlig. Det bliver vildt og vanvittigt. Det her det er en afrundet artikel, vi lige tager med her. Jeg tænker, det kunne være, at den var sjov at læse op som en lille gakkelak-historie. nemlig det her term shitstorm, synes jeg jo er helt hul i hovedet. Men der er simpelthen den her amerikanske skuespiller Vince Vaughn. Han er jo et erklæret libertaner. Ja. Det er glimrende for ham. Ja. Han har simpelthen været medmenneskelig og flink og talt med et andet menneske og givet ham hånden. Og det er der åbenbart kommet en lille video ud af. Vi behøver ikke at se videoen, for eksempel, så bliver vi bare... Men prøv lige at tænke på det her. Det her det er en stor overskrift. Den lå på forsiden af BT. Den har været hele verden rundt. Lige nu her, ja. Og Timothy Burke har været ude at sige, I am very sorry to have to share this video with you. All of it, every part of it. Og det er egentlig bare den her amerikanske skuespiller, som snakker med Donald Trump. Og jeg tror, Donald Trump han er et ret interessant menneske, det har vi også snakket om før. Han virker som en mand, der har haft mange interessante oplevelser igennem livet. Og jeg ville sgu gerne kunne sidde og drikke en øl med Donald Trump. Jeg vil ikke stemme på ham. Hvis I til det seneste valg, der ville jeg hellere stemme på ham, men jeg ville stemme på Kamala Harris. Men tænk engang, at han ikke må gå ud og snakke med Donald Trump. Det er da ligegyldigt. Det er da fuldstændig ligegyldigt.
Så der bliver snakket om, at han skal boykottes fra Hollywood. Der er hashtags, der trender på, at han er en skidt fyr. Man skal lade være med at se hans film, man skal lade være med, og han havde haft muligheden for, her kommer han så, det er det, som folk så, nu skal vi sige, udskammer ham for. Han kunne have haft muligheden for at vende Trump ryggen. Han kunne have vendt Trump ryggen, han kunne lade være med at give ham hånden, han kunne have vendt sig om, så kunne han have ignoreret ham. Hold nu kæft, mand. Han kommer jo også fra den værste baggrund muligt, Vince Vaughn. Altså, han er jo blandt Hollywood-skuespillere, som er nogle af de værste slukkede mennesker på den her jord, når det kommer til politiske holdninger. De er så gode til dødssignalering og det ene og det andet. Og så Vince Vaughn, jeg har læst lidt om ham og set nogle interviews med ham sådan noget. Han er faktisk en ret fornuftig libertansk type. Og ja, så hilser han på præsidenten, som et almindeligt menneske vil gøre, og giver hånden og snakker lidt. Okay. Det er fremragende. Hvad er forbrydelsen her? Nu skal han bare udskammes og smides ud af Hollywood og det ene og det andet. Og jeg får lyst til at se nogle Vince Vaughn-film nu. Det gør jeg virkelig. Citatet er, her blev Hollywood-stjernen svinet til og blandt andet udskældt for at misbruge sin chance for at vende ryggen til voldtægtsforbryder, forræder og barnemorder. Mens andre opfordrede til at boykotte hans film. Men hvis det var Obama, der har bumpet langt flere børn, end Trump har, altså dronekampagner, startet krige, optrappet krige og sådan noget. Nej. Han er fucking Hollywood symbol. Han gjorde det på en god måde. Han kommer med en ny bog, som der bliver hyldet. Og lige præcis. Ja, og den... Altså, den er den nye bog, det er helt vildt. Altså, politikerne er ved at slå knuder på sig selv. Politikerne, anmelderne, for eksempel Politikken, er ved at slå knuder på sig selv for at rose bogen. Ja. Jeg tror, man kan få 5 hjerter i Politikken, og det virkede som om, at Politikken måske havde givet 15 eller 17 hjerter. Ja. De er helt ekstatiske over, at den her mand, der har dronebumpet Gud ved hvem, og deres hund, han er bare verdens bedste menneske, fordi han gjorde det jo på en sej måde, og han var cool, mens han gjorde det, og han er skidegod til at læse op af en teleprompter. Jeg får lyst til at sådan gylpe lidt i munden, når jeg tænker på det. Mikkel Samuelsen sender 20 kroner og siger til Lars, er BitLocker lige så godt som VeraCrypt? Og det må være det afrundende spørgsmål. Ja, BitLocker er Windows' indbygget krypteringssystem, og så længe du ikke er Edward Snowden, eller du sælger atomhemmeligheder til Iran, så tror jeg, BitLocker er lige så godt som VeraCrypt umiddelbart. Jeg har ikke hørt om, at der skulle være indbygget egentlig bagdør i det, så hvis du bare er sådan en almindelig menneske og begår almindelig narkokriminalitet, hvis du gør sådan noget, i den størrelsesorden, altså ikke noget, der har med statens sikkerhed at gøre, så tror jeg, det er rigeligt godt at bruge BitLocker. Så spørger Susanne Sørensen, hvorfor kriminel er stadig forkert på kruset? Det er det, fordi det er mega sejt krus. Man kan købe på ytringspligt.com, og man kan selvfølgelig støtte os på patreon.com/ytringspligt. Vi er begyndt at få rigtig mange spændende mennesker, der vi laver nogle after hours en gang imellem. I dag kan vi ikke lige nå det, men vi er tilbage med dem i næste uge. Det var dagens afsnit. Det var nemlig dagens afsnit. Tak fordi I har lyttet med, og jeg håber, I får en skøn weekend. Ja. Og smash that like button, og subscribe og alt det der. Ja, og nu er vi nødt til at lave lidt... Farvel til jer alle sammen derude.